Hvad er IEU for dig? Det er venner, fællesskab og masser af sport. Hvordan er det at gå på IEU? Det er fedt. Meget fedt end alle de andre skoler, jeg går på. Det er noget helt specielt. Hvorfor går du på IEU? Fordi jeg elsker sport, og jeg vil gerne møde andre med de samme problemer som mig. Hvad skal du næste år? Det ved jeg ikke. Måske er der også liv her, jeg ved det ikke helt. Måske folkeskole. Har du nogle problemer med at gå på IEU? Er der noget, der irriterer dig ved selve efterskolen? Nej, egentlig ikke. Hvad synes du om skolen? Det er en fed skole. Det er jo ikke den eneste slags, og det er det eneste valgmulighed, så det er virkelig fedt at være. Hvad synes du om de andre elever? De er nice. Nogle af dem er ikke så gode venner med, andre er rigtig gode venner med. Hvad synes du om lærerne? De var fede og sjove og helt udholdelige. Har du lært noget i din tid på IEU, altså fagligt og socialt? Socialt har jeg nok fagligt lidt Hvordan var dit liv før IEU? kedeligt. Har dit liv uden for IEU ændret sig? Altså har du mistet venner, eller har du fået flere, der opretholder kontakt med? Jeg opretholder kontakt, men jeg har også fået flere herfra, som jeg holder kontakt med.